Piloten på det fly, der mandag styrtede ned i Norge og kostede 8 mennesker livet, er blevet beskyldt for at sløse med sikkerheden. Her er dagens nyheder på TV3. God aften og velkommen til nyhederne på TV3 torsdag den 15. oktober. Piloten på det fly, der natten til mandag styrtede ned i Norge og kostede 8 mennesker livet, er blevet beskyldt for at sløse med sikkerheden. Nu tager hans ven kampen op og forsvarer pilot Børge Christensen. Jeg er jo ikke blevet fortalt, hvor fremragende dygtig en pilot han var. Jan Tøjber har kendt Børge Christensen i de 10 år, hvor han har fløjet som privatpilot for Roskilde Lufthavn. Børge Christensen er blevet beskyldt for, at flyet var for tungt lastet, da det styrtede. Men det har den norske havarikommission i dag meddelt, at det var det ikke. Et andet kritikpunkt har været, at Børge Christensen havde været på arbejde i 13 timer, da det gik galt. Jeg tror ikke, han regner med noget unormalt i selve det at have været på, altså have været på i 13 timer. Han havde ikke fløjet særlig lang tid. Det var forholdsvis korte flyvninger. Det er jo ikke altså at flyve fra Aalborg op til Bergenkanten. Det er jo ikke en særlig stor distance. Jeg tror bestemt ikke, han har følt sig træt eller noget som helst. Børge Christensen skulle have været for retten sidst i oktober, anklaget for at have fået sorte penge for at flyve. Men det har ifølge Jan Tøjbert ikke noget med den konkrete situation i Norge at gøre, og siger ikke noget om Børge Christensens kvaliteter som pilot. Anklager om sort taxaflyvning har jo intet at gøre med, at hvad der sker i sekunderne op til, at han skal til at lande på stort. Børge Christensen skal i morgen ud på sin sidste tur, hvor han bliver fløjet til Danmark. Allerede dagen efter fredsaftalen er freden begyndt at smuldre i Kosovo. NATO truer nu med at bombe, hvis serberne ikke inden lørdag morgen lever op til FN's krav. NATO's overvågningsfly AWACS på vej for at holde øje med, om serberne lever op til FN's krav om at trække tropperne ud af Kosovo. Og det gør serberne ikke, fastslår NATO's generalsekretær Javier Solana i dag. Kosovos væbnede befrielseshær beskylder samtidig serberne for allerede at have brudt fredsaftalen ved at bombe Kosovo-albanske landsbyer. NATO har nu givet Jugoslaviens præsident Milosevic en frist indtil kl. 3 lørdag morgen til at leve op til FN's krav. Ellers får Danmarks F-16-jæger og de andre NATO-fly ordre til at bombe. NATO's flyovervågning skal desuden suppleres med 2.000 ubevæbnede observatører på jorden, sendt ud af den europæiske sikkerheds- og samarbejdsorganisation OSCE. Hvordan det konkret skal ske, diskuterede de 6 stormagter i den internationale kontaktgruppe for Balkan i dag i Paris. Imens bevæbner provinsens serbiske mindretal sig. De frygter hævn fra de albanske separatister, når de serbiske tropper har trukket sig ud. Udenrigsministeriet har i dag bevilget 500.000 kroner i nødhjælp til de mange flygtninge i Kosovo. Og et par korte nyheder her hjemmefra. En dusør på 50.000 kroner har fået flere vidner til at melde sig med oplysninger om brandattentaterne mod jyske amtspolitikere. Attentatet gik ud over 3 medlemmer af Ribe Amts sygehusudvalg. Laurits Tørnæs og hans kone måtte evakueres fra deres brændende villa midt om natten. Og politiet efterlyser nu en benzindunk, som er stjålet i nærheden af Tyge Nielsens ejendom, hvor blandt andet 2 biler blev brændt af. Flere og flere bilister sætter sig bag rattet, selvom de er påvirket af medicin eller narkotiske stoffer. De bliver næsten aldrig taget på fersk gerning, og det skal der sættes en stopper for, mener Rådet for Trafiksikkerhedsforskning. Rådet lægger op til, at stofpåvirkede trafikanter skal straffes lige så hårdt som spritbilister. Politiet har ret til at visitere folk, hvis de har tilknytning til en rockergruppe. Det fastslog Højesteret i dag i en principiel dom. 3 rockere med tilknytning til Hells Angels og Bandidos havde krævet erstatning, fordi de mente, at politiet uberettiget havde undersøgt dem for våben. Dommen betyder, at landets statsadvokater nu kan lægge tusindvis af lignende erstatningssager til side. Et lille stykke plastik har sendt banker og butikker i krig med hinanden, og det er krigen om dankortet, hvor forbrugerne risikerer at ende som gidsler. For 10 år siden var der en masse check. Det er ikke i dag. Det har bankerne rent faktisk fået 1 milliard kroner på om årets fortjeneste, fordi de ikke skal håndtere disse check. Nu har du, som du var inde på før, nu har de skabt det monopol, og nu vil de tjene penge på det. Sagen er, at regeringen vil have, at dankortet skal kunne bruges til betaling på internet. Men det koster penge at udvikle et sikkert system. Derfor vil bankerne have ændret loven, så de kan tage et gebyr, hver gang en forretning får betaling med dankort.
Vi har sagt til bankerne, I kan få den fortjeneste, mere eller mindre, som I kan få hjem på internettet. Men det er ikke nok for dem. De vil også have det på alt andet. Det er nok sandsynligt, at man vil udskrive en regning til forretningerne. Men hvor stor den bliver, det vil man afhænge af en nærmere forhandling. Herved får bankerne en indtjening i størrelsesorden på 0,5 milliard, som trækker ud af forbrugeren. En forbruger, der muligvis ikke engang kommer på nettet. Når folk betaler med dankort, vælger mange at hæve ekstra penge i stedet for at gå i banken. FDB mener, at de skulle belønnes for at passe bankernes arbejde, og brugsforeningerne truer nu med at boykotte dankortsystemet, hvis bankerne indfører gebyr. Det er ren og skær pression i den politiske proces. Hvor de vil tage forbrugerne som gidsler? Ja, simpelthen. Dansk Handel og Service mener, det er lige omvendt. De holder den danske forbruger som gidsel for, at regeringen kan løfte deres udsagn om, at de mener, at dankortet skal anvendes på nettet. Det er fuldstændig urimeligt. For øjeblikket betaler bankerne 66 øre, hver gang vi bruger dankortet. Pengene går til pengeinstitutternes betalingssystem PBS, som bankerne i øvrigt selv ejer. Der blev her til aften spillet ishockeykampe, og her er resultaterne. Esbjerg Hvidovre 5-0, Odense Gentofte 5-1, Vojens Frederikshavn 3-2, Herning Aalborg IK 11-1. I morgen byder TV3 på professionel boksning fra Aalborghallen. Her vil Søren Søndergaard forsøge at få oprejsning efter sin sidste fight, der endte uafgjort ved stævnet i Kolding. Søren Søndergaard skal i morgen møde amerikaneren Fred Ladd, og danskeren vil vinde den kamp. Jeg vil i hvert fald slet ikke stoppe med et stempel på ryggen, at jeg er færdig, da jeg var færdig med bokse, da jeg stoppede. Uanset udfaldet af kampen risikerer Søren Søndergaard ikke at miste sin titel som europamester, men det kan ske for Mads Larsen. Supermellemvægteren skal forsvare sin VM-titel mod den stærke og verdenskendte brasilianer Peter Venancio. Han er en af de bedste, og hvis du vil være den bedste, så skal du slå nogle af de bedste. Så det er jo og kun skridt videre i min karriere. Alt mulig grund til at glæde sig. Jeg tager lov i hvert fald en heldigvis god kamp og en hård kamp. Det tror jeg helt sikkert, det bliver. TV3 sender 3,5 timer fra VM-boksegalaen i Aalborghallen, hvor også Brian Nielsen, Mikkel Kessler og Johnny Bredal er på programmet. Det var alt for i dag. Om lidt en vejrudsigt. Vi vender tilbage i morgen med friske nyheder kl. 18. Tak for i aften.